Mornings! Godmorgen, venner, og rigtig mange gange velkommen til endnu en vlog. Jeg håber, at I hygger dig ud af og har det rigtig dejligt. I dag der er det simpelthen blevet den 1. april, hvilket betyder, at det er aprilsnar i dag. Og hvis der er nogen, der er rigtig dårlige til aprilsnar, så er det mig, for jeg har absolut ingen idéer. Jeg håber, at I finder på nogle gode nogen, og så skriv lige nogle gode nogen nedenunder, så jeg kan få noget inspo til næste år. Så kan jeg gå tilbage til den og kigge på det. Klokken er lige nu 9 om morgenen, og vi har været tidligere op i dag. Jeg har været op i bad klokken 7:30, satte jeg mit vækkeur for at gå i bad, så vi kunne sidde her og nyde vores morgenkaffe. Jeg er stadig hos Berlin. Det er faktisk her, jeg har boet, mens jeg har været i Aarhus. Og jeg det gør du altid, og det skal du altid, og sådan er det bare sådan, det er. Jeg har været i Aarhus siden i lørdag, så jeg har været her i lang tid efterhånden. Og det, der skal ske i dag, det er, at jeg skal til Kolding, fordi at jeg skal til Sina og Julies nevøers fødselsdag. Der er jeg simpelthen lige blevet inviteret med, og det er rigtig hyggeligt. Så vi planlagde det sådan, at jeg kunne være i Aarhus til nu, så jeg kunne tage direkte til Kolding. Så jeg skal være i Kolding til overmorgen, og så tager vi alle tre hjem, mig, Sina og Julie, sammen til København. Skal du gemme de her rejechips? Nej. Nå. Jeg fik sushi i går, og så fik jeg rejetips med, men jeg har ikke haft lyst til dem i min mund. Vi skal køre herfra om hvad? 20 minutters tid. Jeg skal lige hurtigt pakke mine ting, og så skal vi afsted, og så håber jeg bare, at I vil følge med i den her vlog. Jeg skal med toget 09:39, så jeg håber lidt, at jeg kan få mig selv til at redigere i toget, fordi pt. Er jeg i en situation, at jeg har ikke lagt en video ud i over en uge. Men jeg har vlogget rigtig mange dage her i Aarhus, så jeg har vildt meget redigering. Men det er fordi, jeg har ikke lige haft lyst til at redigere, når jeg har været her, for jeg vil hellere bare hygge mig. Jeg klør mig lige bag. Det må man gerne. Fordi hun har købt en ny bag, som er sådan en her. Her der ser den jo fucking ice ud. Så når man åbner, så er det sådan nogle lynlåse, som gør, at den er rigtig åben. Alt flyver ud til alle sider. Det er sådan lidt en burger bag. Jeg skal lige hurtigt pakke mine ting, og så skal vi op mod banegården. Fordi hun har bil, så hun kører mig derop, og så skal hun aflevere sin bil bagefter ved sin farfar. Hej hej. Hej hej. I står sgu oven på en creme, for der vil jeg gerne stå. Ja. Yeah. Og nu skal vi til afsted mod train, og jeg glæder mig til at høre musik i toget. Det burde være mig, der sagde godmorgen. Hold da op, jeg ligner godt nok en hest. Nu skal jeg på lejertur med min klasse. Det er sådan en, det er en lejerskoleform. Vi skal ned til bilen. Det første, jeg har glemt, det er min hårbørst. Den skal jeg huske. Så! Der er ikke lige det bedste vejr i dagens anledning. Hold kæft, man har meget skidt ras med. Det mener jeg, det der. Wow! Hej. Kæft, et lorte lys og en lorte vinkel. Der bliver aldrig grønt. Pretty woman, walking down the street. Smut dog så. Smut ud af min bil. Jamen, jeg skal med toget nu. Min hest, han går lige det. Tak for denne gang i vloggen. Ja. Yeah. Nu har jeg sagt farvel til Berdine. Vi har fandme hygget, det har vi sgu. Nu er jeg lige gået i 7-Eleven for at finde et eller andet mad, jeg kan spise i toget. Hvad vil man have? Jeg har valgt at købe en spinat wrap. Det havde jeg meget lyst til her fra morgenstunden. Og så en iste, fordi det er altid sygt foderen. Nu vil jeg bare gå ned til toget, og så ses vi, når jeg står af toget i Kolding. Og jeg bliver genforenet med Sina og Julie. Ses. Nej. Ja! Jeg græder jeg over. Natty. Jeg tager den her for det. Vil du ikke give den med ting? Jeg skal lige give den en ordentlig krammer. Nu er jeg kommet til Kolding, og jeg tuder over de her to. Det gør vi andre også. Husepi. Hvor er Tini? Hun sidder inde i bilen. Ej, Tini. Hej, Smukke. Hej. Vi skal ned og testes nu, fordi vi skal til fødselsdag i dag. Hvorfor græder jeg? Jeg græder. Jeg er fucking dårlig til at vlogge uden dig, Nat. Hva? Julie og Signe vlogger også i dag. Nu er jeg simpelthen blevet testet som den første, og jeg får svar inden for et kvarter til 20 minutter, så det er spændende. Og nu venter jeg bare på de andre, som er inde og blive testet også. Det er den der nye test, hvor den er kun 2 cm op i næsen, og det er så rart. Altså ikke rart, men bedre end det andet næseshow. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad planen er nu her. Jeg ved bare, at vi skal hygge os. Hej, Julie. Er I klar? Nej, nej. Jo, så må du smuttes. Jeg vil godt stå her. Okay. I'm a savage. Classy, pussy, ratchet. Nej, vi tager lige sammen den. Kiggede I skærmen eller på? Ned i gås. Jeg kiggede på mig kiggede selv. Ned i gås. Vi har kigget op på skærmen og så ned. Se dem dog, jeg er tilbage med dem. Baby. Nu skal vi hjem til Julie og Sines storesøster og hendes børn. Hej, skatte. Mm, wow. Nå. Hej, Magnus. Hej. Så er vi sgu kommet til Kolding. Hvad vlogger du allerede? Ja, det gør jeg. Vil du sige hej? 3, 2, 1. Hej. Hvad hedder du? Jeg er Josefine. Hvad sker der? Hej. Nu er Julie lige ved at lave en kop kaffe til os, og så skal vi herud i haven og sidde, fordi det er dejligt. Og der er gang i den her ude i køkkenet. Mm. Jeg vil lige sige noget. Ja, det må du. Husk at abonnere, hvis I ikke har gjort det. Hej. Hej, Willis. Hej. Vil du færdig med spillet? Nej.
Grinetapje. Kan Nat også hjælpe mig i dag med at vælge solbriller, måske? Ja. Jeg er kommet i frisørstolen i dag. Ikke fine? Ja. Bliver det godt? Ja. Wow, hvor er det flot. Det er flot lavet af dig. Så har vi lige fået en lille kaffe Bailey her. Nu er solen tippet frem, og vi smager på kaffe Bailey. Mm. Det er en tiger. Det smager af ting og sager. Skål. Velkommen. Tak, skatter. Skål. Hvad skal vi nu, Julie? Nu skal vi ud og handle lidt. Mm, vi skal ud og købe noget alkohol, fordi vi skal hygge med en øl i aften. Ej, det skal vi bare. Mm. Det bliver så dejligt. Hvad skal du have? Jeg skal have noget lækkert. Vi tager hele Rema med hjem. Ja, yeah, god idé. Det er så faktisk ikke Rema, vi skal i, for det er hele dag. Nu skal vi ud og handle. Jeg sidder her om bagved sammen med de her to. Ej, Natasha skal være Danmarks største YouTuber. Hold da op, der er lang vej. Hej, Pia. Hej. Sina og Julie, hvis I kender dem. Det er dine mostre, ikke? Mm. Vi er kommet i Fakta nu, og jeg har købt et barn. Det skal jeg simpelthen have med hjem. Jeg går op og betaler for ham. Hvad tror du selv, du koster? Du koster 5 millioner. Det tror jeg faktisk også, 5 millioner. Det er et godt bud. Nu har jeg simpelthen købt et nyt barn. Er det sjovt? Ja. Jeg tror, du ikke taber det, Magnus. Ja, fordi solen bliver nat ked af det. Velkommen. Ja, goddag. Hej, skatter. Hej. Mit yndlings Magnus i hele verden. Yndlingssine. Åh, baby. Kom, Jule. Hej, Jule. Ej. Nat, du skal også komme med Jussos. Hej, hej. Magnus og Villas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hjemme venter mor og far opfyldt på. Hvor mange kærester har du skadet? 7-8 kærester. Hej. Musepi. Hej. Vi har det gode vejr med. Ja. Vi er ret heldige med det. Nej, hvor er det pænt, mor og mor. Synes du? Ej, cute. Prøv lige at se et pænt billede af os. Klokken er blevet 5:30. Ja, og vi sidder i haven nu og lige nyder solen og hinanden. Ja, det er så hyggeligt. Det er bare så dejligt. Mor og mor, sig lige hej. Skal lige sige hej til bloggen. Okay, hej blog. Ja. Ja. Sina er Julies mormor. Ja, og hun er den bedste mormor i hele verden. Birte Ryberg Tilsen på Instagram. Det er vores storebror, vores storsøster i midten der. Klokken er blevet 5:30. Ej, klokken er 5:30. Vi skal jo faktisk snart til at tænke på noget mad. Ja, jeg er ikke så sulten endnu. Jeg er heller ikke sulten, men det er fordi, jeg har fået lidt vin, tror jeg. Vi har cheat day i dag. Vi har fået boller og kage og alkohol, og nu går vi all in. Jamen simpelthen. Jeg sprang faktisk kagen over i dag, vil jeg sige. Og jeg har ikke engang... Og det ligner ikke dig. Det gør det faktisk ikke. Hvis I har set her til, så skriv mormor er sød. Prøv lige at se vores vinlager, vi har fået hende. Vi har et vinlager her. Ja, vi skal lige se. Juhu! Så er der fandme vin fra Tyskland. Så det var bare lige en update. Klokken er 5:30, og det synes jeg bare lige skulle vinde. Men det er bare en dejlig fødselsdag i dag. Ja, det er det. Det er så dejligt, du er med hjemme, skat. Og bare sammen og møder hele resten af vores familie, som du ikke lige mødte sidste gang. Ja, nu har jeg mødt alle. Ja, det har du seriøst mødt alle. Så er vi klar. Farvel. Farvel. Her skal du komme her. Nej, jeg vil gerne have mere. Så. Hvad vil du gerne sige? Vi hygger derude af. Vi har da fødselsdag. Ja, det gør vi. Hej. Så kan du se dig selv på skærmen, jo. Ja. Det er skidesmart. Ja. Og du har fået en trøje på. Ja. Sådan der. Sådan. Årets moster. Må jeg lige tisse hurtigt? Ja, jeg tager lige hurtigt bag her. Hej blokken! Det her, det er Sprite, hyldeblom, sodavand, vodka og solbærsaft. I står oven på den toiletpapir, tror jeg, jeg var ved at skifte, faktisk. Du var ved at skifte den toiletpapir? Nej, men det var fordi, Fine, hun ville gerne bruge neglelakfjerner. Hej. Hvad? Ja, det er mig. Nu er børnefødselsdagen slut, så nu skal vi ned og have noget aftensmad, og børnene de skal til at hjem til deres far. Og så skal vi have gang i nogle gedrinkens og nogle beer burs. Og vi er usunde i dag, fordi vi må sgu gerne. Ja, det må vi, og det gør vi. Jeg har dine solbriller på. Ja, det har du faktisk. Sådan der. Sidder de? Ja, det var du god til. Ah, okay. Nej. Mig og Nat, vi deler en pizza, fordi vi prøver lige at være lidt sunde, og vi har fået nogle grøntsager på, oliven og sådan noget. Og peberfrugttøjet også er på. Mm. Og så deler vi også en pomfrit. Mm. Så dele, Lars, for at være lidt sund. Hej, Signe. Tak for update, Julie. Pas lidt. Nå, stop lige.
Kan I lige sige hej til Nat og hendes vlog? Hej til Sina og Julies vlog også. Jeg skal snart have opladt jer derudaf. Jeg har krampe i venstre arm, jeg ved ikke med dig. Har du et problem? Åh! Det var for sjov. Sur Lotte. Skal jeg siden af dig, Nat? Har I nogensinde set mig være sur? Nej. Jeg er stort set aldrig sur. Hvornår? Kan du nævne et tidspunkt? Men du er sådan lidt en, der sådan er sur indad til, og jeg er aldrig ud af til. Hvad mener du med det? Ej, det at jeg er PA. Hvad er det? Passiv-aggressiv, og det er det værste, jeg ved. Er du ikke passiv-aggressiv? Jeg kan ikke snuppe, når folk er det. Så er sådan, så sig dog, hvis du fucking har et problem. Prøv at høre, jeg er simpelthen også sådan, hvis nogen... Der var jeg selv lidt passiv-aggressiv. Nå, men der er virkelig også sådan, hvis nogen har et problem, så skal de sige det til mig. Jeg kan jo ikke lege gættelej. Præcis. Og jeg gider ikke lege gættelej, lyder for kort. Nu er vi ved pizzeriet. Hej, hej. Signe. Signe. Stop. Stop. Fuck af. Planen er, at Maja og Julie... Hold nu kæft! Planen er, at Maja og Julie skal dele en pizza, og Signe og Sofie skal dele en pizza. Og Sofie, hun er næsten lige kommet, så hende har I ikke lige sagt hej til endnu. Sofie er en rigtig kær veninde, der bor i Kolding. Ja, hun er rigtig sød, nemlig. Hun er meget sød. Vi er vilde med hende. Nej. Det her, det er jo alt for lækkert. Hvor froder. Så froder. Ej, hvor lækkert. Så lækkert. Der skal ske det, at Maja og Signe, vi skal sove hernede i kælderen i nat, og vi skal have sengen ud, fordi lige nu ser den sådan her ud. Det kan vi ikke rigtig sove to i. Og man kan sådan slå den ud på en eller anden smart måde, så det skal vi lige prøve. Er du klar og parat til bal? Det er sgu da nemt. Vi har ikke fået noget seng til noget, har vi? Nej. Der er i hvert fald bilpong her, det er helt sikkert. Ej, der er ingen strøm på gåsen. Ej, er den gået ud? Se dig om. Filmer den så ikke? Jo, jo. Nå. Jule. Ja. Du har. Det er ikke rigtigt. Se, hvad hun har på næsen. En øjenvip. Er det? Gud, det har jeg. Kig også. Op i lyset. Gud, det har jeg også. Jeg fjerner ham. Nej, jeg skal lige ønske, og så skal du puste den væk. Okay. Må jeg gerne puste i dit ansigt? Ja. Nye tider. Jeg har klar. Ej, det kan jeg altså ikke lige at gøre. Jeg holder hvad? Hvad er klokken overhovedet i det her liv? Klokken kan være 11:45. Nå, nu skal vi lige ovenpå. Vil I med? Ja, det vil de. Tror du? Ja, det vil de godt. Starlight, I need you. Musikvideo. Jule. Ej, de har stillet op til beerpong. De har stillet op til beerpong. Det kan du lige vise, mens jeg går ud og lukker døren derude. Ja. Der er beerpong. Vi spiller beerpong, og jeg er så god. Er det ikke rigtigt, Signe? Jo, det kører virkelig for os. Nej! Eller for dig. Hello there. I står der sgu, det gør I. Klokken er blevet 12:30, og jeg vil afslutte den her vlog nu, fordi at der kommer ikke til at ske andet, end at vi bare hygger. Men den er 12:30, og vi afslutter nu. Det har jeg lige sagt, så luk røven, Natasha. Jeg håber, at I kunne læse med, og jeg håber, at I hygger vildt meget. Hvis I noget her til i vloggen, så skal I gå ned og skrive mormor er sød. Tusind tak fordi I har set med, og så ses vi bare igen i min næste video. Yalla bye.